Advarsel. Prøv aldrig det her derhjemme. Hej. Hej. Vi vil lave en fin Boodle channel med de her. Og vi har spyt ud glas, eller hvad man skal kalde det. Og brækposer, cola, M&M's, noget chokolade. Chips. Ja. Vi har alt, og vi er sådan set klar. Så. Yes. Okay, skal vi dreje på hjulet? Ja, vi drejer på hjulet her. Og den kan vi lige sætte her på kameraet. Yes. Så kan vi se sådan nogenlunde, hvad den lander på. Ja. Så viser vi. Okay, er I klar? Ja. Yes. Okay. Den landede på rådne æg, eller Hvordan ser det? rådne æg. Runde æg eller bottle popcorn. Ja, okay. Og der er ingen af dem. Og det er de her. Det er de her. Jeg kan. Og de er sådan nogle her, de ser sådan her ud. De ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se Skal vi det, sige en? Jeg skal lige åbne min cola. Jeg åbner altså også lige min cola. Tak. Nej, Helene, det er spytteglas. Nå, okay. Nu har jeg lige det der. Okay, er I klar? Er I klar? Nej, hallo, du skal have. Er I klar? Kom nu. Jamen, det skal ikke have. Er I Okay, klar? vi er så klar. Nej. Vi er så klar. Okay, vi siger en. Hvem tæller? Jeg tæller. 1, 2, 3, nu. Den kan jeg ikke. Ej, det er bare popcorn. Au! Den sidder fast i tænderne! Ej, fuck! Jeg fik rødnæg! Har du rødnæg? Jeg ved det ikke. Jeg har fået butter popcorn. Au! Jeg bliver nødt til at... Ej, jeg har også fået boller med popcorn. Ej, hvor Ej, de smager slem. Ej, de smager slem. Ej, så slemt smager det ikke. Ej, jeg bliver nødt til at smide den. Ej, nu smager det slemt. Ej, okay, det er rødt æg. Ej, spil den ud! Nej, jeg overlever. Hvordan smager rødnæg? Det er ikke særlig godt. Jeg tror, jeg har fået butter smag popcorn. Har du spyttet din ud? Jeg spiller Har min du ud. drukket noget? Nej. Fuck, det var klart. Yes! Det tror jeg. Så vandt jeg drak ikke noget. Ej, det var klamt det Vi her. stikker mung her. Vi har lige tørt ud. Ej, det var klamt det her. Så fører jeg til den 0, var. Okay, Helene, vi skal vinde over Christian. Ej, jeg kan ikke lide det her. Jeg glemte at sige vores navn. Nej, jeg hedder Ida Marie. Jeg hedder Helene. Og jeg er Christian. Okay, så prøver vi igen. Kan vi ikke lige skylle munden? Må jeg godt prøve? Jeg har Så det ikke smager det andet. Okay, så prøver du. Ja. Se nu. Hvad er det? Det er den der grønne der. Nej, det er nyslået græs eller pære. Nej, eller nej. nyslået græft. Nej, fordi Helene, det er den med prikkerne. Nå, jo, det er den her. Det er en bussemand eller saftig pære. Det er den her. Nej, jeg kan ikke lide det her. Okay, det er den her. Det er sådan her. Det er sådan her. Det er sådan en her. Okay, vi siger 3, Er det sådan 2, her? 1, nu. Jeg har fået saftig pære. Ja, det gør jeg også. Den smager. Har vi alle sammen fået den? Den smager godt. Hvad var det, man kunne vælge med? Lime? Nej, lyslået Nej, græs. saft. Nej. Eller Saftig pære eller bussemand. bussemand. så er det jo sådan en til, hvis jeg drejer. Jeg ved ikke, om det var bussemand. Nej, det ved jeg heller ikke. Der kommer sådan en klam svag. Ej, det var altså pære. Jeg tror, det er så meget sød. Min den smagte meget af pære. Ja. Okay, så kører Jeg har ikke engang smidt Hvorfor? nogen. Okay, som I kan se, så er jeg ikke så god til at dreje på sådan en hjul her. Det er... det er stinkende sukker, eller tror det Eller tutti frutti. Men jeg har en her. Jeg skal lige have noget. Det er sådan en her. Her, Helene, jeg sender en til dig. Ja. Lad os nu. Er der ikke flere? Så kigger vi i din pakke. Ja, prøv lige at Nej. Ja, vi har Okay, vi har lidt et problem. Du må lige dreje en ny til dig selv. Ja. Hvorfor kan vi ikke bare bruge din? Ja, hvorfor? Ja. Nej, prøv lige, Christian, Det var bare lige en til mig, jo. Okay. Okay. Jeg kan Jeg bare... kan ikke lide det. Det er awesome swag. Jeg skyller altså bare lige min mund Tag ind. lige en saks der. Fuck, jeg tror... Ej, jeg mangler det. Jeg har faktisk kun fået brun. de stegte Og butter popcorn, den smager faktisk Ja, I har fået brug, jeg har fået en dårlig. Hallo, den var altså ikke god, den der butter popcorn. Den smagte ikke særlig godt. Og jeg tror måske også, jeg fik grønne æg. Jeg synes ikke, det var så slemt. Men altså... Jeg tror måske, jeg fik grønne æg. Ja, Helene, der var faktisk kun 2 i. Det er virkelig mærkeligt. Nå, Det sker nogle gange. Det snyder. altså lige nu, der ved jeg godt, den står 2-1. Jeg må se, der er mange flere i min. Ja, der er mange flere.
Giv Helene. Nej. Ej, det er godt det her. Det er godt, det er ikke godt. Mere ind i billedet. Det her. Jeg rykker mig lige lidt mere ind i Dør billedet. lige om lidt, bare lige så I ved det. Hvis det her sure sokker, så... Er det her sure sokker eller hvad? Eller Tutti Frutti. Eller Tutti Frutti. Jeg vil mega gerne smage det. Okay, er vi klar? 1, 2, 3, nu. Ja, det er Tutti Frutti! Sure sokker. Ja! Ja, det er Tutti Frutti! Hvordan smager det sure sokker? Det smager... Nej, Tutti Frutti smager Hubba Bubba. Du tabte noget, du kunne. Nå, nu smager det nu for fuck, det smager. Hvad er du for? Hvad ved jeg ikke? Måske er det så... Ej, det er sgu da sure sokker, det her. Nej, Tutti Frutti smager mega godt, Chris. Den virker altså ikke særlig slem. Hallo, Tutti Frutti smager mega godt. sygt godt. Ærligt. Så er det lige, du skal trække ind i det her. Hvad skal han have? Det ser ud, som om du overlever. Jeg overlever, men altså, den smager ikke særlig. Ja, det er... Det grønne æg igen. Jeg prøver igen. Ja, prøv igen. Den har Ej, jeg. prøv nu har jeg så kastet op. Det er tandpasta eller Ja! fluebær. Ja! Jeg håber, jeg får tandpasta. Fuck, jeg håber, jeg får tandpasta. Er du klar? Jeg skal have blå her. Yes, det er sådan lyseblå nu. Ja. Ja, det er tandpasta. Det er tandpasta. Ja! Ja. Det er blåbær. Ja, det smager det her tyggegummi der. Tandpasta smager mega godt. Fuck, det smager det der Kanyle tyggegummi. eller Det var hvad? det svar. Blåbær er for vildt. Ja, Charles, drømmer om at smage tandpasta. Nå, Helene, din tur til at dreje. Den smager mega godt. Den smager godt, mand. Nej, den har vi haft. Den har vi haft. Ny. Helene, du skal holde her. Ja, det er lidt... Kom nu, mand. Den smager mega godt. Ja, super. Der. Det er... Det er... Kan vi kigge på din? Det er fersken eller ørevoks. Nej, Den orange. Den orange. Nej. Nej, det er den Nej, orange. det er den her, Helene. De ser... Fersken eller ørevoks, simpelthen. Det Og er... der har sådan nogle prikker på. Nu har jeg spist min. Det er ørevoks! Det er ørevoks! Det skal være typisk. Min er sukket. Nej, det smager for klamt. Det er ulækkert. Det er ulækkert. Jeg drikker ikke noget. Roligt. Jeg har jo allerede tabt. Jeg har allerede spillet 2 ud. Fuck, jeg har den Jeg har ikke spillet nogen ud endnu. Jo! Det er klamt, det her. Bare lige for at informere, så smager Alle gør det her herhjemme. ikke særlig godt. Vi overdriver ikke. Vi skal... Det er bare fordi, Nej, den er rigtig vi skal vand. aldrig gøre det her derhjemme. Aldrig. Aldrig, nej. Jo, Vi gør det advarsel. helt seriøst, gør det hjemme og send videoen til os. Det kunne være mega fedt. Nå. Okay, så Okay, så er er det det- Helene. Nej, jeg har Helene har lige prøvet. Tandpasta smager egentlig godt. Dem har vi haft. Tandpasta. Dem har vi haft. Ej, godt. Den der har vi haft. Kan I ikke bare tage den her? Den brune. Eller Hundemad. eller chokoladepudding. Er vi klar? Sådan nogle her brune nu. Ja, det er Nej, sådan, nej, jeg kan ikke. Det her. 1, 2, 3, nu. Hundemad. Hundemad. Ej, jeg kom til at tabe den. Jeg har fået chokoladepudding. Den smager ikke en skid. Fuck, den smager klamt. Jeg har også fået chokoladepudding. Hvordan smager chokolade? Den smager bare af chokolade. Ja. Det er bare lige Min starten, der er ikke så smagte god. altså seriøst af hundemad. Jeg var ikke i Prøv at tvivl. tænke, der er Nå, nogen... jeg har vist vundet nu. Prøv lige eller? at tænke, hvis der er nogen, der sidder og smager på det her. Ja. For at få det til at smage den. Det er klart. Ja. Okay, nu Den mangler er vi... test, mand. Vi mangler hvid og Nu den... håber jeg får baby Vi mangler hvid og den helt lysegrønne. Jeg føler, jeg skal brække mig lige nu. Ja, okay. Jeg vil gerne smage en nyslået græs. Det ved jeg også. Men der er nogen, der smager platter. Ej, det er rødne æg. Den her har vi ikke haft, har vi? Jo, den har vi haft. Jo, Det var den der med øret. Ad lugter ørevoks lige nu. Jeg tror, Din det er ånd. den. Nej, det er Helenes ånd, tror jeg. Det er min ånd. Helene Og hvad Nej, så? det var ørevoks igen. Det er... Nej, det er stinkende sukker igen. Kom nu. Hvad var det for nogen, vi manglede? Det var... Vi mangler hvid og lysegrøn. Og uden jeg har prikker. stadig noget smag i munden. Det smager Okay, den jeg lander tættest på nu med pilen, den tager vi. for Fint nok. fanden. Jeg var ikke i tvivl. Det var den hvide. Super. Det Ej, er, Helene, din Baby, ja, jeg ved det er det. baby wipes eller... Coconut. Ja, eller coconut. Hvad er cookie? Det er Det er, kokos. det er kokos. kokos. Jeg håber, jeg får kokos. Og den er... baby wipes. Den er hvid. Den er altså bare helt hvid. Ja, der er ikke noget specielt der. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Ej, den smager ikke meget sæt, den her. Det er kokos. Hvordan smager shape? Den smager meget seriøst af sæt. Ja, jeg har sæbe. Jeg har... Kokos, den smager vildt meget kokos. Ej, den smager seriøst mega meget sæt. Den her smager... Den smager seriøst mega meget kokos. Nej, men det her
ikke Jeg har det er ikke fordi, den smager sådan klam. Den smager, men lige hvis man ikke har den smager Ej, så får jeg bare lige kedelig. jeg kan ikke Så er der kun en tilbage nu jo. Ja, og Helene, den du kommer tættest på, tager du. Hallo, der er kun en tilbage nu. Ja, okay, så kan vi lige så godt tage den. Hvad er det for Det en? er den her. Er det ikke bussemand? Nyser, nej,